Damn. Hvad så, bro? Hvad sker der? Hvad så? Jamen, hvad er det, du har til mig, siger du? Jamen altså, jeg faldt over, det, jeg sad og kørte på det dark web her forleden. Hvad laver du det? Kender mig. Ja, okay. Jeg kan godt lide at kigge lidt rundt på det dark web. Så faldt jeg over det vildeste spil. Hvad er det? Det vildeste. Det er så vildt. Jeg spiller jo ikke normalt spil, mand. Det der spil har du lyst til at spille. Det er så vildt, at bagmandspolitiet PET, de lukker det ned konstant. Er det VR-spillet, du snakkede om? Lige præcis. Lige præcis. Bro, jeg skal hjem og spille. Tak. Ses, bro. Ses. Så start game. Initiating system 1. System 1 loaded. Wow, en lækker grafik, mand. Okay, himlen ser fed ud. Shit, fanden er det? En hund eller sådan noget? Nå, hvad fanden skal man så? Ah, vi skal finde den der robot der. Den kan jo være hvor som helst, mand. Okay, kan man gemme sig bag træerne? Okay, det ser meget realistisk ud. Åh, oh shit, jeg bliver tørst af det her. Vi skal godt spille det færdigt, jo. Hvad kom vi til? Shit, så er vi allerede i gang, mand. Jeg tog mig på pause. Shit, pis! Hvor er min gun, mand? Shit. Er den væk? Galt, det var et nederen spil. Det var godt nok et lortespil. Hvad sker der? Det var fandme mærkeligt. Jeg ved nu lidt. Okay, det er godt nok et uhyggeligt sted, det her. Lad mig komme væk. Hvor fanden er nu henne? Nej. Okay, så er der bare sand over det hele. Og pyramider. Okay, han skal. Kæft, der er koldt, mand! Jeg er hjemme. Så jeg er kraftedeme at sove.